snakke med Sejlum Lund Jensen. Jeg vil egentlig bare gerne fortælle en oplevelse til mig og min muskel, hun har haft os her til eftermiddag. Vi var ude at gå, som vi sjovt nok altid plejer at gøre. Og så skulle vi ned til den store sø, fordi det er så godt vejr. Og vi skal ud og lege, og Græsset skal have lov til at lege i søen. Der sker så det, at der kommer 4 gutter hen, og først spørger ind til min hund, hvor efterfølgende de begynder at sparke ud efter ham, hvilket jeg bliver rigtig tosset over, og vi kommer op og diskuterer, og så sker der det, at de begynder at kaste sten efter os. Jeg kan sgu ikke helt præcis huske, hvad der så er sket, men lige pludselig så står de 4 mennesker og river fat i mig, som I kan se. Jeg ved ikke, om man kan se det, men har begyndt bare at smadre mig ned i jorden, og begyndt at sparke til mig, og rulle mig rundt, og så kastede de mig ud i søen. Så nu står jeg her, drivvåd, med en hund, der skal styre ind, fordi han er skide bange, og han bliver ramt med en sten. Og jeg synes simpelthen, det er for dårligt, at man skal sådan noget her igennem, bare fordi man har en hund, som folk ikke kan lide. Hvis I ikke kan lide min hund, så lad være med at komme hen til os.